at smelte butan. Derfor har vi gas. Nej, gas. Og en tang til at klemme gassen ud med. Og en reagensglas. Og sådan en her, hvor du kan se, hvor mange milliliter du har puttet i. Vi lægger lige reagensglasset fra os. Nu skal I tie stille. Så klemmer vi med den der dimsen, der kan komme butan ud af gassen. Man må ikke have ild i lokalet. Udråbstegn. Det kan godt være lidt tricky. Det er faktisk, vi leger med døden lige nu. Okay. Der sker noget. Det er meget koldt. Det er faktisk minus 160 grader. Er det ikke? Nej. Legede vi. Står der ikke noget? Okay. Stop. 2 milliliter har vi nu. Lidt mere. Nej, ikke nu. Skal vi? Ej, det finder jeg. Fuck det. Så tager vi så reagensglasset, hælder det op i, og nu skal vi lægge mærke til, prøv at se, hvor meget det fryser. Det er iskoldt. Chris, zoom ind på den her. Zoom ind. Har du zoomet? Du zoomer ikke ind på min næse eller sådan noget mærkeligt. Nå, så hælder vi det op, fordi det fordamper nemlig hele tiden. Det er godt, Rikke. Hvor? Så her. Vi mangler temperaturen. Se her. Se, hvordan det fordamper, hvordan det bobler. Skynd dig hen til bolden. Jeg mangler temperaturen. Nej, hallo. Hvordan ser man det, man lige har filmet? Og der kan man så se, det fordamper. Hvordan ser man det lige? Vi måler temperaturen. Det ved jeg sgu ikke. Der skal vende op. Og Frida og Hanne bærer temperaturen. Det der. 0 grader. Ja. Og det passer egentlig meget godt med potaten, fordi det begynder jo sådan set at fordampe og koge ved 0 grader. Så derfra går det fra at være en væske til at være en gas. Se, hvordan det bobler. Det var det, vi havde for i dag. Ses næste uge. Ej, vi skal se videoen. Nej, det er noget, vi er kloge. I var højlytte i hvert fald. Ja, det er fordi vi manglede. Det er fordi, vi skal til tv, så skal man tage